aften og velkommen til Søndagsnyhederne. I dag er det lige netop 80 år siden, at Hitlers magtovertagelse fandt sted. Og med mig i studiet har jeg analytikerne Claus Bendiksen og Sara Rosendahl, som har speciale inden for dette område. Ja, jamen Claus Bendiksen, hvad var optakten til Hitlers magt? Jamen altså tilbage i februar 1920, der blev Hitler en del af NSDAP, altså det vi kender som Nazipartiet. I det her parti der indtog han sådan rimelig hurtigt en meget ledende rolle i partiet, og han blev frontfigur for partiet. Og så i 1923, der bestemte han sig for, at han ville forsøge en magtovertagelse i Tyskland, hvor han ville efterligne Mussolinis march mod Rom, hvor han ville lave sin egen march mod Berlin. Den gik så ud på, at han ville overtage München, og så ville han lave sin egen march mod Berlin. Det mislykkedes for ham, og han kom i fængsel, hvor han efter et års tid igen blev så løsladt. Og så i 1925 gendannede han Nazipartiet og erklærede, at de ville arbejde på lovens grund. Og det var så i 1930, da den store økonomiske krise den udbrød, at partiet fik sin store gennembrud. Ja, men Claus, hvordan kom Hitler så til magten? Hitler han udnyttede, at Tyskland lå i ruiner. Han lovede befolkningen et opsving i økonomien, og det formodede han også, da han kom til magten. Ledigheden faldt voldsomt, og Tyskland lignede længe et land, der var på vej til et godt økonomisk opsving. Hitler blev så den 30. januar udnævnt som rigskansler, altså det man kalder for den tyske regeringschef. Det svarer til en statsminister i Danmark. Ved det følgende valg fik nazistpartiet så sikret absolut flertal i rigsdagen, hvilket især skyldes, at de terroriserede deres politiske konkurrenter. Kan du fortælle os lidt mere om den her rigsdag? Ja, den 27. februar 1933, der brændte rigsdagen. Der siden har jeg rigtig meget tvivl om, at det enten var en ung kommunist, der har gjort det, eller medlemmer af selve nazistpartiet, der stiftede branden. Konsekvenserne af branden, det var, at nazisterne den 28. februar 1933 fik præsident Hindenburg til at udstille rigsdagsbrandforordningen. Den her forordning, den gav rigskansleren, altså Hitler, ubefordrede midler til at fængsle enhver politisk modstander. Og de her beføjelser, den brugte han især mod de kommunistiske politikere. Han brugte det til at arrestere dem og fængsle dem for at genere deres valgkamp. Og i 1934, der døde rigsdagspræsidenten så. Og det betød, at både rigskanslerembedet og rigspræsidentembedet blev overdraget til Hitler. Og han var nu sådan set hele Tysklands enerådige fører. Kunne samfundsforholdene have en indflydelse på det her? Ja, altså samfundsforholdene, de er helt klart den allerstørste indflydelse. Både nazisterne og fascisterne, de slår til de her krisetider, og det bunder i, at folk, der er i en krise, de er meget nemmere at overvinde og få til at tro på det lige noget bedre, fordi at i den her situation kunne den næsten ikke blive værre for Tyskland. Og derfor tror folket på, at hvis nazisterne kom til magten, så ville de bringe bedre forhold til Tyskland og gøre Tyskland til et bedre land. Og de så det måske som deres eneste udvej i forhold til, hvor dårligt landet egentlig var stillet dengang. Jamen, vi siger tusind tak til Claus, og nu vil vi høre, om en lignende udvikling kunne finde sted igen den dag i dag. Og til at besvare det her spørgsmål, der har vi så analytiker Sara Rosendahl med os. Sara, vil du vurdere, at en lignende situation vil kunne finde sted igen? Altså jeg vil mene, at Nordkorea vil være et godt eksempel på et land, som har potentiale til den her udvikling, i og med, at de er et meget isoleret land med deres egne regler, og ikke har særlig meget kontakt til omverdenen. Derudover så har de også en meget aggressiv tempo med udvikling af kernevåben, som selvom at de er blevet boykottet af mange lande, så har de ikke stoppet deres udvikling. Ja, men det du snakker om nu, det er jo kun et enkelt land, og i 2. verdenskrig, der var mange lande indblandet. Så vil det kunne nå dertil, at en lige så stor del af verden, den vil blive indblandet igen? Jeg tror ikke, det vil være sandsynligt, at en sådan udvikling vil kunne ske i nutidens verden. Der er så meget mere kontrol nu, og at specielt USA, de vil gøre alt, der står i deres magt for at stoppe sådan en udvikling. Ja, og har der været nogle ting tidligere, som kunne ligge til grund for det her? Altså kan du nævne nogle episoder? Det kan nævnes, at Nordkorea indtil 1991 var dybt afhængig af Sovjetunionen, og derfor så ramte opløsningen i 1991 også Nordkorea rigtig hårdt, og deres økonomi gik i opløsning. Derudover så døde omkring 600-700.000 mennesker fra 1996 til 1999, hvilket tvang dem til at bede omverdenen om hjælp. Og Nordkorea og Sydkoreas konflikt blussede også op igen i 2010,
da Nordkorea bombarderede en lille sydkoreansk ø, hvilket var på grund af en fælles amerikansk og sydkoreansk militærøvelse på øen. Ja, og vi siger tak til både Claus og Sara for at deltage i aftenens program, og vi siger tak for i aften.